Jamen Herning Spillerklub, de kan tilbyde noget sammenhold og noget fællesskab. Og det er familieidræt på en anden måde end håndbold og fodbold og alt sport. Det her det er udendørs sport, hvor der er fart, spænding og dramatik i. Og det kan vi godt lide også, der har lidt intimt blod. Vi har lavet nogle mål for klubben. Det er, at herude der skal være lidt højt til himlen. Altså, man skal ikke nødvendigvis styrke holdsport her. Her kan man også bare komme og træne, og det er egentlig en vigtig ting for os. Det er, at unge mennesker kan få et sted at være, og så de kan komme ud og have noget godt træning sammen med andre. Det er vigtigt for os.